Hvad så alle sammen, og velkommen til den her video. Jeg vil bare lige hurtigt give en introduktion til min nye YouTube-kanal. Og ja, jeg vil bare sige, at jeg hedder Julius, og min YouTube-kanal den hedder Gerner532. Og det er faktisk bare det. Og så har jeg tænkt mig at lave slim. Jeg ved godt, det er lidt underligt at lave slim, sådan gør jeg bare ikke. Og ja, det var faktisk bare det. Så ja, hej. Håber I liker min video og subscriber.